Hej, jeg har om CRISPR, og det her det er min faglige video omkring CRISPR, hvor jeg vil gå igennem det meste af det faglige omkring CRISPR. Selvfølgelig vil jeg ikke gå ind i ekstreme detaljer, men det vil være en forsimplet version af, hvordan CRISPR virker med tegninger til. Det hele startede i 1950 og 60, hvor man fandt ud af, hvad DNA var. Efter noget tid fandt man ud af, at noget af DNA'et blev brugt, og noget af det lignede det, at det slet ikke blev brugt. Derfor så begyndte man at lede efter en grund, men man kunne simpelthen ikke finde nogen. I 1912 ændrede det alt sammen. Der har nemlig i lang tid været en krig mellem bakterier og viruser. Viruser udløser de her bacteriophages hver eneste dag, som der dræber ca. 40% af alle bakterier. Det som der sker der er, at bakteriophagesene de sætter sig på ydersiden af bakterien og indsætter sit eget DNA, som der så går direkte efter en bestemt sekvens af vigtigt DNA i bakterien. Det overtager så det DNA og indsætter sit eget, som der får bakterien til at ende som en fabrik, som der bare laver nye bakteriophages til at dræbe andre bakterier. Men en bakterie har selvfølgelig også et immunforsvar, og hvis den overlever det, så har den en kopi af det DNA, som den opbevarer i et opbevarelsesområde, som der hedder CRISPR. Deraf er navnet CRISPR. Det vil sige, at næste gang det bliver angrebet, så aktiverer bakterien et protein, som hedder CRS9. CRS9 bliver så loadet med DNA-sekvensen fra det gamle virus, og det vil gå igennem alt i bakterien, alt DNA, og prøve på at finde det. Hvis den finder den samme sekvens fra DNA'et, som der var i den, som den har fået givet, så vil den klippe det over og sætte de to dele sammen. Det i sig selv lyder måske ikke så revolutionerende, men det revolutionerende er, at man kan manipulere det, så man kan sætte sit eget ind. Så det vil sige, at hvis man gerne vil indsætte noget, så kan man gøre det. Hvis man gerne vil klippe noget ud, så kan man gøre det. Det vil sige, at hvis vi finder en slags gen, som der kunne kurere cancer, hvis man ikke havde det i kroppen, så kunne man klippe det ud.